Hej så folkens, velkommen til hvad der måske bliver min sidste video nogensinde. Jeg er ved at dø. Jeg er forkølet. Og nu regner det også. Jeg er forkølet, har ondt i halsen og har det generelt bare skidt. Jeg ved ikke om I kan huske, hvor langt vi var nået sidst. Men siden da har jeg streamet lidt herinde fra mappet. Eller lidt. Et par timer. Hvor der er blevet minet, gravet. Og en hel masse andet. I må undskylde manglen på entusiasme, men det er svært at bibevare det gode humør, når man er så tæt på døden som jeg er. Se hvad jeg har fået gjort. Alt det her har vi fået gravet ud og minet ned. Og det er måske ikke det mest interessante at se på en stream, en eller anden idiot, der prøver at fjerne et bjerg. Men det er jo hvad det kunne blive til. Og det er en god måde at, for mig at snakke med mine seere på. Så på den led er det faktisk rigtig hyggeligt. Undskyld alt det snøften her, og I kommer til at høre på det en del i det her spil, eller den her video, og nok også i et par videoer fremadrettet, fordi jeg har det sgu ret skidt. Men jeg prøver at klippe de fleste host og snøft og så videre fra. Det der er planen med vores hardcore survival map her, er jo selvfølgelig at få bygget en stor fæstning. Og vi kan se, jeg har sat mit niveau. Det skal være her. Det her, det skal være ground level. Hvis I ikke har lagt mærke til det, så var der på et tidspunkt en stor sø her. Den har jeg fyldt op. Og ikke bare øverste lag. Som I kan se, så er den er faktisk fyldt op nedad også. Så det er ikke kun toppen, der lige er blevet dækket til. Vi kan se, herover mangler jeg vist lige at fylde ud. Ja, det er bare lige det øverste lag, jeg mangler her. Kan jeg vide, om jeg har nok? Der var mange på streamen, som undrede sig over, at jeg fyldte den helt ud. Og som jeg sagde, det er et spørgsmål om, at ville gøre tingene ordentligt, eller ikke at ville gøre dem ordentligt. Jeg vil gerne gøre det ordentligt, så derfor, i stedet for bare at ligge det øverste lag, så skal der selvfølgelig pløjes godt med materiale ud over det hele. Men det vi skal i dag, tænker jeg, er, at vi skal på opdagelse. Jeg vil gerne ud og have fat i noget, spruce. Nogle grantræer har jeg. Jeg har ikke en økse, lad mig lige lave en. Men inden vi går så vidt, så skal vi måske også lige have lavet os noget rustning. Bare lige så vi ikke sådan lige dør med det samme. Jeg har lige prøvet at vise jer, hvad vi har fået samlet indtil videre. Vi har fået samlet sådan ok. Godt med guffinden. Lad os se, kvik lige. Hvor er det, vi har dem? Dem har vi her. Så lad os lige få lavet noget rustning. Sådan der. Og skaffe nogle grantræer. Sprucewood. Faktisk, så skal vi bare lige have et enkelt, tror jeg. Og så kan vi have, hvad hedder det, så burde droppe nogle saplings, som vi så kan plante tættere på, så vi ikke behøver at skulle helt herud hver gang. Men måske det smarteste at lave, at fælde et par stykker. Bare lige sådan, at vi er sikre på, at vi får nok saplings. Og nu kan jeg så vælge at stå her og vente. Eller sige fuck it, og så gå herover i stedet. Sådan der. Så kan vi få fældet os et spruce træ. I må undskylde, jeg bruger de engelske udtryk for det. Eller faktisk, så må I ikke undskylde det. I bør alle bruge de engelske udtryk for det. Hvad skal man ellers kalde det her? Nå, det er kraftedeme ikke nemt, når man er så tæt på døden. For det er York. Det er York, som er tæt på døden. Det kunne være, at vi skulle lave et udkigstårn herop faktisk. Hvad siger I til det, folkens? Smid en kommentar, hvis I godt kunne tænke jer et udkigstårn op på bakken. Og skriv, hey, jeg kunne faktisk godt tænke på et udkigstårn op på bakken. Hold kæft, jeg har det skidt, mand. Jeg havde lyst til at lave video, men jeg er bare sådan helt, sådan helt balleret. Det kan være, jeg bare lige sådan skulle tømme ud heroppe i toppen, egentlig. Okay, det lyder så rimelig nasty at sige. Ja, jeg tømmer lige ud i toppen der, hvis du forstår sådan det lagen. Hvis bare jeg kunne. Så det var, jeg ikke ville være så fucking snottet, hvis jeg bare kunne få tømt ud en gang for alle. Altså i næsen. Så er vi faktisk ved at have et godt område herop til, hvis vi skal lave udkigstårn. Hvis ikke vi skal lave udkigstårn, så laver vi noget andet herop. Men nu gør vi i hvert fald lige plads. Man kan også sige, hvad skal vi egentlig bruge et udkigstårn til? Hvis jeg har et andet forslag til, hvad der kunne være oppe på bakken, så skriv det. Fordi et udkigstårn, det er sådan lidt, jamen vi er jo sådan lidt begrænset. Altså der kommer jo ikke til at komme horder af vikinger imod os, så der er ikke noget reelt set at bruge udkigstårnet til andet end at bygge det. Så hvis jeg har en idé til, hvad vi kunne bygge herop,
Så fyr en kommentar. Skriv, hvad jeg kunne godt tænke mig at se. Du byggede op på bakken. Der skulle du lave sådan og sådan. Bare lige sådan, jeg ved, at det er bakken, vi snakker om. Bakken her i Minecraft, ikke den bakken i København. Det kan være, at vi skal prøve at gå ned og kigge, så I kan se minen. Nu har vi fået fjernet masser af træer derop. Så I kan lige se vores mine, hvordan den skrider frem. Her er vores lille mark. Den er flot. Holder sig dejligt. Vi drøner lige ned og kigger i minen. Hvad er det her? Hvorfor har jeg det her? Hvornår har jeg lavet det her? Nå. Okay. Det kan jeg ikke huske. Okay, lige meget. Det var et skelet. Lad som ingenting. Vi går videre. Og så var det meningen, at jeg ville fortsætte ned her. Og så køre lige ud derfra. Men herover har vi bare det helt store show kørende. Så det magtede jeg sgu egentlig ikke. Derfor så valgte jeg bare at køre ned og rundt om. Og så ned den her vej. Og så havde jeg faktisk startet en mine ud her. Eller en strip mine ud her. Men lad mig lige vise jer, hvorfor jeg har lukket den af igen. Se her. Her har vi nemlig en, en ravine. Og de der ravines, de er dejlige. Der er altid masser af materialer at hente. Men der er også bare altid masser af monstre. Og eftersom det her det er en hardcore, så har jeg ikke lyst til at dø. Fordi det er sgu nederen. Så derfor så tænkte jeg, at fuck de der ravines der. Jeg gider ikke det pis. I wanna live, man. I just wanna fucking live. Det kunne jo være, at vi sådan på et tidspunkt beslutter os for ikke at være kyllinger. Og gerne vil udforske den her ravine. Hvis der er nok, der gerne vil se det i hvert fald. Men skal I ikke kunne skrive, at I gerne vil se det, bare for at se mig dø? Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, når jeg dør. Det kan godt være, at jeg ser sjov ud i ansigtet, men det er ikke, det er ikke sjovt. Ikke for mig. Og det er mig, der er den vigtige her. Det er mig, der er Brian fra Danmark. Det minder mig om i aften, tirsdag den 15. i 9. Der streamer jeg altså ikke, fordi jeg har det virkelig elendigt. Jeg har det virkelig skidt. Så jeg prøver at kravle under dynen og se, om jeg kan blive frisk til at kunne streame torsdag i stedet for. Det håber jeg er okay med jer. Men jeg håber i det mindste, hvis det ikke er okay med jer, at I så kan forstå, hvorfor jeg ikke streamer. Men jeg har det virkelig, virkelig, virkelig skidt. Tusind tak, fordi I så med, folkens. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne huske at like. Og hvis I ikke kunne lide videoen, kan vi så ikke bare like alligevel? Skal vi ikke lege det omvendt dag i dag, hvis man ikke kan lide den? Hvis man godt kan lide den, så er det almindelig dag. Men hvis man ikke kan lide den, så er det omvendt dag. Hvis du ikke kunne lide videoen, så er det omvendt dag. Så husk at like den. Hvis du godt kan lide den, så like den lige, fordi de andre er bare nogle idioter. Fuck dem. Fuck dem, der ikke kan lide den. Det er os to, det handler om det her. Dig og mig, baby. Du og jeg. Vi har den her. Tak fordi I så med, folkens. Brian from Denmark signing off. Peace.